Den 4. november kl. 19 her på adressen Broager 9. Der vil Kalkcirklens 4 medlemmer fortælle historier om Halloween, alle sjæles nat, alle helgenes nat. Det er historier om liv og død og om grænselandet imellem dem. Og netop i grænselandet mellem to sæt fortællinger, der vil Lotte Lage fra Hvidløg og Hvidvin præsentere årets bobler og fortælle om hvidløgets magiske kraft mod det onde. Så kom til en fortælleaften på Broager 9 den 4. november kl. 19.00.